Ham der. No, I'm it. Hvorfor skal han grine? What? Nej! Så dør jeg. Det var for sindssygt, mand. En lille støtte til en god streamer. Tak, Hella. Speed Demon. Tak for 50'eren. What? Tom vandt. Ej, jeg kan synes, det koncentrerer mig lige nu. Hvad er det, for hver? Hvad laver du? Jamen, jeg fik donationen, og så... så glemte jeg lige. Så fucking oh my god. Tak, Ella. Tak til manden med verdens flotteste isse. Hashtag isse giver fisse. Hvis I ved, hvad jeg mener. Ses senere, Ella.